sådan en due der. Ja, er det fedt at se på det? Bare være nederen? Der er ikke nogen, der tager billeder af dig, hvad? Nej. Undskyld på spansk. Hvad hedder det? Senor. Ej, så grej, hvad er det der? Hvad er det, der siger man undskyld på spansk? Kameramand. Kameramand. Kameramand, hvad hedder spansk? Nej. Det hedder spansk på undskyld. Nej, det hedder undskyld på spansk. Det er ikke gracias, men det kan jeg selvfølgelig godt sige. Det er lidt flabel. You just hurt my body. Gracias, amigo. Senor. Ita. Gracias. Jeg kan godt bo her. Starbucks. Subway. Starbucks. Subway. Starbucks. Subway. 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 Jeg tror lige, at jeg skulle sige barstok. Jeg sagde også barstok. Starbucks. Det bliver ikke det, der er problemet. Der ser jeg det godt. Hvad siger man undskyld på spansk? Hey, David, jeg tænker på det. Gracias. Hvad siger man gracias? Undskyld på det. Gracias. Spansk. Gracias. Hvad siger man undskyld på spansk? Jeg kan ikke høre noget. Man siger måske bare ikke noget. Der er ikke så meget at sige mere. Det ligner en kris. Hvor er David, ikke? Det betyder, at vi nu er Irano. Det er veteraner. I hvert fald, de kan ikke lov til at spise sådan. Hvis du skal få mad i anden, så skulle du have fået... Nej! Det er sådan, at nu de har kendt butikken lige sådan lukket. Du skulle have spist her første dag, før du kan få lov til at spise her nu. Okay. Det er fuldstændig det samme, som du skulle skak. Du kan ikke bare vinde uden at gøre noget. Man kan ikke gøre noget uden at vinde. Starbucks. Jeg har stået her før, tror jeg. Barcelona er mega stor og mega lille. Fuldstændig som tiden. Den går mega stærkt og mega langsomt. Den er blå nede i, fordi når man drikker kaffe, så får man hallucinationer. Det er helt noget inde. Den er blå, så beroliger det hjernen. Og hvis du dykker, så den sidste farve, der forsvinder ned under vandet, det er blå. Hyggeligt. En samurai, det er jo ikke sådan en stor fed mand, fordi du kan jo tænke mig at drakke sig selv, den er fucking tung. Det er sådan en drak, du går ind i nærmest, eller den går ind i dig. I stod ikke sammen, du kravler ind i den, så bliver du den, og den bliver dig. Så får man en fit lille Bruce Lee, før man gerne på, før man bruger den. Hun ved godt, når hun siger, okay, at den var her tung, så du skal være rigtig fit for at bære den og for at bruge den rigtigt. Så det passer ikke, der sidder sådan, og for det er sådan en overskæg, sådan en stor, kraftig, gråt overskæg, det har ikke kineser, ikke? Kineser kan ikke få skæg. Kinesiske damer kommer fra Grønland, og de kan godt få skæg, fordi alle på Grønland, de har skæg. Kone, nu er de væk igen. Hvad fanden er det, jeg gider ikke mere, altså. Spiritus. Det er ikke for sarte sjæle. Det er for rigtig sarte sjæle. Prøv at forestille dig, hvis alt det, du kunne i dag, ikke? Hver ord og sådan noget, hver bevægelse, du gjorde med tungen, det var en slags ability. Så er du bare styr på alle de der keybindings. Du er bare mok med det tastatur, flipper bare ud, altså smadrer bare ordene ud hele tiden. Rene, hun har lige stået sådan her i shadow mode, og lignede spanioler. Hun har ikke sagt noget, fordi så røg ud af den, så røg ud af shadow mode. Så siger hun så, jeg har bare stået her hele tiden. Skal lige være græde. Hey, der er hun. Og så bruger hun den ikke længere. Hendes mander skal lige være fuldt igen. Hun har sådan en skør shadow mode, men det tager stort set alle hendes mander. Og en masse mennesker. Jeg kan ikke lide folk. Folk kan ellers godt lide mig, men jeg kan ikke lide folk. Men vi er jo blevet væk igen, nogen. Væk igen. Man bliver væk hele tiden fra mine forældre. De er shadow mad. Fucking hvad det er, de laver, mand. Det er ikke engang nogen ability, der findes i den her verden. Du skal bare fuck af, altså. Nej, det er det, I ikke skal. What the hell? Hvad får jeg, hvis jeg laver hovedspring og fanger en fisk sammen? Og leger land og siger, jeg fanger en fisk. Bare en store, der ikke kan nå røre sig, fordi den er så fucking dog. Altså fisk, ikke? Jeg fanger en måde. Nej, bare en fisk, slap nu af. Man skal passe på med at hoppe ned i sådan en stibe. Fordi når der er mange fisk, der... Så de tager altså en lille bitte celle af dig. Der er en milliard fisk, ikke? Og du består af en milliard celler. Så er du opløst til vand. Eller fisk. Så må du prøve at leve livet som fisk. Men mennesket har altid været god til at tilpasse sig. Derude der flyver fisken, når de starter, så flyver de op, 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 op. Ay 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 ay
man ikke må røre ved noget, så skal man købe det. Man må ikke røre ved noget, så går det i stykker, og så skal man købe det. Man skal, jeg ved ikke, hvordan man får det hjem. Altså, jeg ved heller ikke, hvordan det kommer hertil. Jeg tror, jeg har tænkt mig at spørge Kåre. Kåre? Rør ved tingene. Hvad fuck kan du røre ved tingene, uden det går i stykker? Du må ikke røre ved noget, så går det i stykker, og så skal du betale for det. Rør ved Kåre? Of course. Ha. Of course. Kåres course. Kåres course. Kåres course. Of course. Of course. Der er en taxi hernede fra, som sikkert køber el. Nå nej, den er jo af porcelæn. Den er... Gargoyler. Skal vi gå ind i kælderen? Ja, hvis der er sådan en. Det er kunst. En fisk, der ryger. Det må den ikke. Kunst. Jeg rører ved den her. Det må jeg ikke. Oh, jeg turde næsten ikke. Kunst. Det, man skal være modig for at lave kunst. Mod. Fisk må ikke ryge. Vi laver en fisk, der ryger. Jeg har set en fisk, der røg under vandet. Lige der. Og den har også tændt smøgen under vandet. Umuligt. Kunst. Lav en butik med andre ting, du ikke må røre ved, fordi så går det bare i stykker. Jeg ved ikke, du kan ikke få det med hjem. Det er umuligt. Det er kunst. Hvad er det, der er en gang? Ja. Crazy. Det var godt, det. Kæmpe. Nej, klik. Der er vand for os. Klik. Det var en af dem selv. Rune, du er smuk på alle mulige måder. Tak. Jump water. Jumping water. Nu ved jeg virkelig ikke, hvad vi har lavet. Vi starter der i morges. Så har vi kørt ud på en bus. Men så er vi stadig i den bus. Så har vi været i supermarkedet. Så har vi kørt videre med bussen, og nu er vi tilbage her. Det er lige ved at bruge hele dagen nu. Vi var der ved en 11-tid derude. Nu er klokken er snart 3. Det er så vildt, det er. Så hvad er det, du spiser? Det er virkelig ikke, men det burde være ulovligt. Er det creme, det der, Daniel? Med flukker. Og mere flukker. Creme og sukker. Og lidt brød. Kagedej. Velbekomme. Så er vi over og brækker mig. Så jeg kan da bare slukke ind. It's a me. It's you. Sorry. Fiorenze. Vi har ikke sådan her i Fiorenze. Jeg kan ikke gøre noget ved det. Det er en fejl spil. Jeg kan ikke klasse på. Spasse. Bare så syge hovedet at være due, altså. Overvej. Bare gå rundt og pifte sig selv op. Pifte sig selv op. Jeg sætter mig her. Der er en pik. Jeg sætter mig lige. Tyggegum på bænken. Nu går min balle. Stor og softe pose. Klappe. Det er ikke for sjovt. Duerne, de går efter ens hoved her, når man skal gå sådan her. Når man går ned igennem de der smalle gader, skal man gå sådan her. Hvis de kan få lov til det, så ødelægger de dit ansigt resten af dit liv. Og resten af deres liv.
så skal vi i akvariet. Eller vi skal ikke. Vi skal ikke ned i akvariet, vi skal bare ned i akvariet. Nej, okay. Vi skal ikke ned i akvariet, vi skal bare se udefra på fisken. Og der går vi hen nu. Smiley, smiley shit. Han skal ikke røre ved hans, hans pik, hans hale. Så dør man. Det gør ham der. Hey, jeg hedder Steve Irwin. Ja, der, han har ikke noget navn, har jeg sagt. Han har bare fået en kone og to børn, og de lige er blevet rigtig glade for ham. En hel masse mennesker har lavet en hel masse program på BBC, og folk elsker ham bare helt vildt, ikke? Så dør han. Pisse ligeglad, ikke? Jeg har ikke noget navn. Rune kan ikke huske, hvad jeg hedder alligevel, så det kan være lige meget. Jeg skal bare fange krokodiller, og så skal jeg dræbe mig selv, når alle folk er blevet glade for ham. Psykopat. Hvad så, Rune? De skulle da væk igen? Hele tiden, altså. Pisse stor by, midt ind i byen, i et fucking fiskemuseum. Kåre og Nina en fisk, og ham kan man ikke finde. Det kan man lige så godt glemme dem sammen. Jeg er altså virkelig, virkelig, virkelig nervøs lige nu. Er det? Ja. Den er så stor, jeg kan passe den til dit ansigt. Det er en iPad. Nu bliver du lidt for stor her. Men sådan. Blev jeg for stor? Det. Mig? Det er meget lang den her film. Jeg skulle bare sige, at det var sådan okay, en overgang. Så, nej, jeg skulle bare, forklare, at det var en overgang til okay. Det næste. Så lad os få den. Nu. Eller en 50-årig mand, der er i overgangsalderen. Det er hvad man kalder det. Okay, nej. Jeg skal bruge det hele sten, du render. Du. Unlimited power, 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 power. Er du klar? Kom op. Sådan der. Blod til hjernen. Har jeg noget her? Jeg skal til fest, jeg kan finde ud af, jeg har noget her. Hvis jeg havde noget her, så havde det rigtig underligt. Det var en god måde lige at skifte. Rune, jeg tror jeg er kommet til at klippe det over. Selve overgangen. Jeg klippede så meget i den, jeg ved ikke hvad der skete. Jeg gik bare mok lige pludselig. Kom til at klippe det i stykker. Du bliver nødt til at lave den igen. Hvor skal jeg have hovedet? Hvad er min retning? Hvad er min krop? Jeg skulle stille ud på toilettet. Min navn er Kurt. Jeg er smagekspert. Jeg er taget til Barcelona for at smage pandekager. Som de selvfølgelig kun laver i Barcelona. Jeg har ikke smagt på den før. Det er første bid jeg tager nu. Det skal ligge op til det. Okay, jeg skal lige. Fina. Det er udmærket. Det jeg tror, jeg giver det 3 stjerner ud af 6. Det er sgu fint nok. Det er okay. Med dine egne øjne.
skal tage et billede af min jo. Du skal lige sætte dem sammen. Because I won't. Beauty and. Skynd dig nu bare at tage et billede af den. I'm by sugar winning. Sugar punch. Win here, se, win om, there, win everywhere. Det gjorde det ikke. I'm by winning. Ej, for blev det bare det sløredeste billede, man nu sendte. Sløredeste, sløredeste billede. Jeg har stadig en masse. Altså. Jeg gør dit billede sløret. Oh. Bruce Lee. Er nu op, Rune. Bruce Lee picture scripts. Der er ikke så meget strøm på, okay? Jeg vil godt lige have et billede af det. Rune, hold så. Mor, sig til ham, han skal holde op. Du må bare tage det ind imellem. Jeg gør det ikke. Jeg kan jo ikke, Rune. Du gør det umage. Den kan jo ikke fokusere på andet end din hånd, når du gør det for fanden. Hold nu op. 33. Hvor er det, hvornår vi skal afsted? Vi skal afsted nu. Dumb by winning. Jeg tror, jeg giver den 8 stjerne ud af 6. Hjemme i haven. Den ligger Oreo. Jeg mener, jeg kraftede mig ikke. Jeg tror, jeg giver den en Oreo ud af en Oreo. For det er jo en Oreo.